Her i Jens have på Abild, der dyrker vi grøntsager hele året rundt, og vi høster også hele året rundt. Og det vil sige, at vi har brug for at have gang i planter med flere forskellige størrelser og flere forskellige stadier af modenhed, for hele tiden at kunne være sikker på, at vi har friske grøntsager. Hvis vi starter med at kigge på dem, der står her allerførst for, så er det en rødløg, der hedder Red Baron, og den er sået den 26. i 10. så det er en overvintrende løg. Den, der står lige ved siden af, det er et eksempel på en løg, der ikke har overvintret, men en, der er sået i år. Den er sået omkring 1. februar. Det her, det er rimelig små spinatplanter. Dem kunne jeg godt sætte ud nu, men jeg vil nok vælge at lade dem blive herinde i varmen i en uge længere og blive en lille smule større. Herover der har jeg nogle vintersåede kornblomster og morgenfruer. De så den 29. i 1., så de stod med låg på og egentlig bare ventede på, at det skulle blive varmt nok til, at de havde lyst til at spire. Herover har vi nogle marværter. Jeg tror, det er den sort, der hedder Høst Greenshaft. Den er sået den 8. januar, og den er også klar til at komme ud på friland nu. Så har vi nogle flereårige grønkål, og der er pibeløg og kamille, og så er der en masse små salater, der er klar til at prikle nu. Her der har vi en salat, som står i potter stadigvæk. Den kunne jeg godt have valgt at plante ud her i drivhuset, og så havde den også været en lille smule større nu, men vi har faktisk haft så meget med, som vi har gået og høstet af, så det har ikke været nødvendigt at holde lidt igen med den her, fordi egentlig så kunne jeg hellere tænke mig at sætte den ud på friland, fordi så holder den lidt længere, for det bliver hurtigt varmt herinde i drivhuset, og så har salaterne med at lave blomster i stedet for at lave blade. Denne her salatsort, det er en, der hedder Landis Winter. Den er sået den 5. i 1., og det vil være en af dem, som jeg tager frø af nu her, når den blomstrer i løbet af sommeren, fordi det er faktisk en rigtig god vintersalat. Men nogle gange så er det jo sådan, at de salater, som vi har til at overvintre, de når ikke rigtig egentlig at blomstre, fordi så fjerner vi dem jo, fordi vi gerne vil have plads til nogle andre ting, tomater for eksempel. Her er der igen nogle rigtig fine spinatplanter. Dem vil jeg faktisk plante ud i dag eller i morgen. De så den 29. januar. Herovre bagved, der står der nogle marværter, som også i den grad er klar til at komme ud på friland og leve videre. De er sået i midten af januar og starten af februar, men jeg tror, jeg kan ikke se, der sidder noget skilt i, så ja, men det vil være mit umiddelbart gæt. Herover der er der broccolier. Det er den sort, der hedder Waltham, og de er sået nytårsaften den 31. i 12. Her der har vi en glaskål. Jeg tror, at det er den, der hedder Blaro. Der findes alle mulige forskellige varianter af den her lille glaskål. Den findes også i en almindelig grøn udgave. De er alle sammen rigtig fine. Der er ikke så stor forskel på, hvordan er planterne de klarer sig. Her ved siden af, der står der en rigtig dejlig spidskål, som hedder Carflex. Den er sået den 30. i 12. Og over bag ved den, der står der nogle spidskål, der hedder Express, som også er sået den 30. i 12. Ved siden af, der kommer en af mine absolute yndlings grønne vækster og dyrke om foråret og som efteråret. Det er sådan en vietnamesisk sag her, der hedder en tatsøj. Den er helt utrolig lækker. Bladene, de er meget tykke og minder en lille smule om spinat. Men på en eller anden måde, så synes jeg bare, at tatsøj kan noget mere end spinat også kan. Den bliver utrolig smuk plante også. Lige nu er den lille sådan her, men den bliver faktisk omkring 30 cm i diameter, så den kommer til at fylde sådan et så meget her i arealet. Hvis man kan sådan ane det hernede, ikke? Så kommer den simpelthen til at lave sådan nogle helt tætte rosetter, som virkelig, virkelig er utrolig fine, og som er nem også at høste. Siden af den, der står der en kinesisk bladkål, som minder rigtig meget om en ginakål, men som er en lille smule mere løs i bladene, og det vil sige, at den kan både høstes som et hoved, men den kan også høstes som individuelle blade til salaten. Den er
sået den 13. i første. Alle de her planter, de er sået indenfor og spiret ved omkring 20 grader. Og så er de blevet priklet en enkelt gang eller to gange indenfor, hvor de har stået under en lille smule vækstlys. Og cirka i starten eller i midten af februar, der er de kommet herud i tunnelen og stå med noget fiberdug hen over sig. Og det kan de altså sagtens tåle, også selvom der kommer en hel del frost. De vil faktisk hellere være herude og have det rigtige dagslys. Og det vil sige, det vil jeg også hellere have, at de får, fordi dels så er det jo, det er jo billigere, og det giver også bare meget mere mening at bruge naturens ressourcer, i stedet for at bruge de ressourcer, som vi skal have ud igennem stikkontakten. Så hurtigt som jeg overhovedet kan komme afsted med det, der prøver jeg faktisk at tage alle de her planter ud i drivhuset, og så beskytte dem med et enkelt eller to lag fiberdug, i stedet for at bruge strøm på det indenfor. Hvis vi går videre her, så har vi en rød bluksalat, som også er rigtig lækker, og som er sået i december måned, tror jeg nok. Der er ikke nogen seddel på nogen af dem, men det ligner sådan den størrelse, som den ville have, hvis den var sået nogenlunde på samme tid, som den grønne, vi lige så længere nede. Herovre, der har vi sådan næste generation af broccoli, og denne her, den er sået den 11. i anden. Noget af det er broccoli, og noget af det er blomkål, og noget af det er den violette blomkål, der hedder violetta, som er sået den 11. i anden. Og her, der har vi en lille smule amsøj, som er sådan en bladkål. Den hedder også monsterkål, tror jeg nok, den bliver kaldt. Herovre bagved, der har vi nogle elefanthvidløg, som jeg ikke fik sået, da det var tid til at så elefanthvidløg. Men det gør ikke noget, fordi man kan sagtens sætte dem nu her i det tidlige forår, og så skal der nok komme en eller anden form for hvidløg ud af det alligevel. Elefanthvidløgen er jo slet ikke i familie med hvidløg, men i virkeligheden så er den i familie med porren. Og det kan man faktisk godt smage, når man spiser elefanthvidløgen, så har den en lille smule mere mild hvidløgssmag end en almindelig hvidløg har. Herovre står der noget mere violet blomkål. Her det er en cikoria, og den er sået den 6. januar. Cikoria, de ligner rigtig meget salat, men de vokser en lille smule langsommere, så jeg regner ikke med, at denne her, den kommer til at lave hoveder lige så hurtigt som den lysegrønne Winter DC, som jeg viste jer før. Og denne her vil jeg også vælge at sætte på friland, fordi at cikoria kan slet ikke lide at have det rigtig varmt. Og nu har vi den 17. marts. Det vil sige, at lige om lidt, så bliver der rigtig, rigtig varmt herinde i drivtunnelen, og det kan cikorien faktisk slet ikke rigtig lide. Og til sidst, så har vi nogle små bittesalater, som er sået den 22. anden. Og det er så næste generation.